Hej. I dag der skal vi... vi skal drikke... Eller vi skal ikke drikke nogen energidrik. Vi skal anmelde nogen. Mig og Christian, vi har drukket nogen. Hey, det må du ikke. Det er min. Nå. Det må du stadig ikke. Nå. Det er den, jeg drikker. Det. Herovre. Den er meget nice. Men vi tager det på bunden. Ui. Den første, så er vi blevet enige om. Den dårligste, vi har drukket. Vi har forresten drukket 1, 2, 3, 4, 5, 6. Den dårligste, det må vi nok sige. Der er mange, der Vi skal lige rykke den ordentligt. Der er mange, der nok bliver triste. Men, Men det er den her. Det. Kan det ses? Kan det ses? Ja, det er så fint ud nu. Det er Red Bull. Vi synes, den smager lort. Undskyld. Nej, altså ikke. Altså ikke af lort, men den smager lidt for sur til os. Den er lidt for sur til os. Mm. Den næste, den har vi faktisk af gode grunde. Nej, vi gør sådan her. Skal vi lige se den lidt, og så danser den lige så stille væk, eller? Nej, den skal bare blive stående. Det står i baggrunden. Ja. Den næste, det må vi sige, der smager for meget faktisk kondi. Der er ikke rigtig noget energidrik. Altså, den smager meget godt, men det er Altså, lidt den for meget smager faktisk fint. kondi. Men det er for meget faktisk kondi. Som I kan se. Faktisk kondi booster. Men den smager meget godt, så. Den næste, Og i baggrund med dig. den næste, det er den her. Blue, faktisk den booster blue, den er også meget god. Altså, den er jo fin nok. Den smager lidt af skittle-agtig. Den minder lidt om den lidt af skittle. Jeg ved ikke, hvad det er, så kan jeg lige se faktisk kun der blue. Og så sætter jeg lige dig over i baggrunden. Den næste, den har vi ikke engang åbnet. Men det er fordi, Det er Oliver, der anmelder den. ja, den, Jeg har ikke smagt den. det smager sådan fint, men Det er den. det smager ret godt, men Den skal helt tilbage, fordi den er stor. Den skal ikke derovre, den skal op foran her. Sådan der. den er meget nice. Den er bare lidt for monsteragtig. Monsteragtig. Den smager for meget af den grønne. Ja, okay. Det er derfor, den kommer bag den grønne. Derovre. Det er derfor, den kommer bag den grønne. Den grønne. Jeg er original. Ja. Skal vi anmelde den? Det smager af tyggegummi, og det er en rigtig nice smag. Altså, den smager rigtig godt. Det smager af tyggegummi, og jeg elsker seriøst tyggegummi. Mm. Den næste, den smager fucker godt. Den smager ret godt. Den er ikke engang færdig. Nej. Det er Christians. Det er Burn Day. Fuck yeah, jeg er birthday. Og det er også- Jeg havde 3 dåser, Og som det er så også den, jeg købte. jeg havde 3 dåser over, men dem glemte jeg at tage med hjem. Men hvad var det for nogen? En gul, en X-ray og en energidrik uden koffein. Så er det sgu da ikke nogen. Jo, det er. Det er frugt. Nå, fuck det. Men den kan vi stadig i det her melodier her, ikke? Men skib. Skal jeg anmelde dem? Hvad? X-ray, den smager meget Red Bull, var sødere. Ja, det er bare... Så den lægger vi nok foran Red Bull. Mm. Hvad er der? Var det ikke... Den gule, den smager Den gule af... monster, den er ret lækker. Den smager af... bare forestil dig den grønne. Den med noget lige foran. limonade Den er lige foran den her. og lidt te, ja. Med lidt limonade og lidt Frugten, den smager bare lidt af smoothie. Altså, den er okay. Den skal jeg her imellem de der. Ej, mellem de her. Ja. Så den kommer lige mellem der, ikke? Vi gør lige sådan her. Vi stiller dem lige flot op. Så de står sådan her. Sådan der. Det er så alle de energidrik, vi har anmeldt. Og den her lægger vi lige foran os, for det er den bedste. Burn Day. Nå, der er lyst. Ja. Men vi har ikke andet end at sige en energidrik. Vi skal ikke vise vores ansigter. Energidrik. Hej hej.